Hvidhvaler og narhvaler, de laver små klik, som de sender ud. Rilla lukkert må gå lagt til nordmændene nede så sæt ikke så med sig sørg der barn. Imma mi, imme jo sender med, må gå lagt der nede så godt, rilla lukker der dog bare sig sagt barn. Når jeg laver feltarbejde, så er det vigtigt for mig at komme ud. Men jeg søger til lunger, endnu jeg ret til en ud, bare sig til sene sager, bingar til dårlig sysak bare. De har vandet ud og spiser små bitte bitte dyr. Jeg synes, det er vigtigt, at folk de ved, hvad vi laver i deres by. Binyak tak finne, så lader jeg nok lade, bare sig så til sige, så til jeg også tak rakbut. Men så så jeg nok på lov, bit lov, amma som ikke og lukker til rakbut og tak lade. I ligger og rakt tak rakbut lov. Jeg prøver til at komme tilbage. Men så så jeg nok, der er nogen der ikke, bare sig så til sige, at jeg også tak bunge, bare sig så godt, eller simpelthen rakbut tak jeg ramme dig. Bare sig ikke lade, eller simpelthen rakbut tak jeg ramme dig.